Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Nu skal det handle om 294 års kulturtradition, der nu samles, som det var i starten faktisk i en enhed. Jeg har fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen her i studiet til Claus Bjerregaard, der er chef for det helt nye borgerforening. Borgerforeningen Svendborg Teater. Ja, det er rigtigt. Det er sådan, det tak. Hedder. Det er det. Velkommen til. Vi skal høre meget mere om teatret og borgerforeningen, der nu jo igen bliver sådan bliver en enhed. Ja. Men først, I havde den sidste koncert i borgerforeningen den 12. I teateret. 12. december. Ja, med Jesper Lundgaard. Og så lukkede det hele ned. Hvad har I så lavet siden? Ja, altså vi har brugt tiden på at forberede den her sammenlægning af de to institutioner, sådan kommunikativt, ikke? Og vi har fået dekoreret dernede med de nye logo, nye farver, nye skilte og alle de her ting her. Og så har vi også moderniseret teateret. Og det er sådan meget håndgribeligt, altså I har bladet fjernet orkestergraven. Ja, orkestergraven den har ikke været i brug i årevis. Det gør man jo ikke mere. Man rejser jo ikke rundt med et lille symfoniorkester nede foran der. Så den har vi nedlagt og fået lagt nyt gulv og har gjort klar til, at vi kan lave mere plads imellem rækkerne nede på gulvet ved at flytte alle rækkerne frem til scenen. Og så, I fik jo for et stykke tid siden et nyt lydsystem, men de der subwoofer har stået lidt mærkeligt. Nu er de kommet ind under scenen, så det er helt perfekt. Både det ser pænt ud, og der er mere tryk på. Ja, altså det har hele tiden været meningen, at de skulle bygges ind i scenen. Og det har vi jo så haft tid til nu at få gjort, og få gjort rigtig lækkert. Og det kommer til at afspejle sig i en langt bedre sådan, oplevelse for vores gæster, når vi nu åbner op igen. Og en af de ting, der er interessante, det er, at når der ikke lige er coronatider, så er der faktisk 446 sædepladser i teatret. Det er så sådan cirka halvdelen med corona-afstand. Ja. Men det gør jo, at for rigtig mange arrangører, der normalt brejer på andre venues, jamen der bliver det altså en løsning på problemerne. Jeg tænker for eksempel her på Rottefælden, der jo har lejet sig ind. Ja, Rottefælden er jo et godt eksempel på nogen, der har kunne bruge vores kapacitet til noget, fordi at de har jo lejet sig ind her i sommer til at afholde deres revy i teateret, fordi at vi kan have flere med corona-sikrede afstande, end de kan have, når de ikke har corona-afstande ude i Rottefælden. Så på den måde løser det jo deres problem nu her, når der er restriktioner på. Og så kommer det jo til at være sådan, at revygæsterne de spiser før revyen i år, inde i borgerforeningen, i det gamle, hvad kan man sige, borgerforeningslokaler, i guldsalen og i restauranten og derinde ved siden af. Og så går man ind i Svendborg Teater, ind i det, vi nu kalder teatersalen, og så går man derind og nyder revyen. Og jeg tænker, selvom det selvfølgelig er hyggeligt i de gamle Rottefælde-lokaler, så har jeg altså prøvet en sommer eller to, hvor der er godt nok varmt. Jeg har med ryggen til. Men også det der med, at kan blive rigtig varmt, så jeg tænker, det er jo også en ting, der bliver løst. Jo, det er helt klart. Altså, jeg tror, at hvis man ser bort fra den tradition og den hygge, der er ved at være ude i Rottefældens klassiske lokaler derude, så bliver det en forbedret brugeroplevelse. Det er der ikke nogen tvivl om, det gør. Lige om lidt har du lovet at tage os med på rejsen faktisk fra borgerforeningen blev etableret. Man fik Svendborg Teater. Tingene var i hver sin butik, og så tilbage, hvor vi er nu, hvor det hele er samlet. Det er lige efter mere den gode morgenmusik her, der er i selskab med Carl William. Her til morgen har jeg besøg i studiet af chefen for borgerforeningen Svendborg Teater, som jo er det nye navn for de to enheder. Og Claus, du har lovet at tage os med på rejsen. Det er tilbage i 1851, at borgerforeningen bliver grundlagt. Ja, man stifter det, der i dag hedder borgerforeningen. Og havde ikke et hus, men man stiftede noget, der hed borgerforeningen, og holdt egentlig til i et hus, som ligger ikke så langt fra, hvor Anne Hvidsgaard ligger, men som ikke findes i dag. Og så omkring i starten af 1880'erne, så begyndte man at lægge planer for at få bygget noget, et hus til den her forening. Og det er så det, vi i dag kender som borgerforeningen. Og det blev bygget i 1884. Yes, og dengang der havde den mange funktioner. Det var også sådan, så man kunne holde sin fester, og det var det, ja, det er navnet. Den funktion har den jo stadigvæk. Ja. Det kan det jo stadigvæk godt. Så i virkeligheden har borgerforeningen rummer jo mere eller mindre det samme som dengang, hvor der var afdansningsbal og koncerter og altså private fester og alt muligt. Det kan man jo egentlig stadigvæk sagtens gøre. Man kan jo leje lokalerne. Men på et tidspunkt, så beslutter man i borgerforeningens regi, at der skal der også være et teater. Ja, altså hvis man går ind i guldsalen i dag, så er det jo en enormt smuk sal, og der er jo en scene, indbygget scene, men den scene er jo bygget til, at man kan have musik deroppe, eller foredrag, eller noget af den stil, og ikke til teater. Så hurtigt gik det op for borgerforeningen, at de manglede en
klassisk teatersal til at og de vil gerne tiltrække teaterforestillinger fra København. Og til det skulle man bruge en teatersal. Og så fik man fat i den samme arkitekt, som byggede Dagmar-teateret i København. Og så lavede man faktisk en tro kopi af det i Svendborg, og det er dem, vi i dag kender som Svendborg Teater. Men så går der en frygtelig masse år, og så, ja. Så bliver tingene skilt ad. Ja, så efter en lang årrække, så overdrager Borgerforeningen driften af Svendborg Teater til Svendborg Teaterforening. Og på det tidspunkt bliver de så skilt ad de to enheder, og bliver til Svendborg Teater og Borgerforeningen. Og det står på helt indtil 2019. Og der er den lille tekniske detalje, at det ene er en fond. Ja, altså da vi begyndte at snakke om at skulle overtage driften af Svendborg Teater i Borgerforening, så var det egentlig meningen, at vi skulle lægge sammen til en juridisk enhed. Men det viste sig lynhurtigt, at det kunne ikke lade sig gøre, fordi at Svendborg Teater er det, der kaldes en selvejende institution, og de hører under fondslovgivningen, og vi er i Borgerforeningen en erhvervsdrivende forening, og de to ting kan ikke fusioneres. Så derfor så kan man sige, de facto til daglig er jeg chef i to huse, Svendborg Teater og Borgerforeningen. Vi har to CVR-nummer, to bestyrelser, to regnskaber. Men det, der er sket nu her, og det, vi har arbejdet på de sidste par snart et års tid, og som nu er kulmineret, det er, at det er kun indadtil, vi ved det, eller at man skal opleve det, at udadtil, der er vi et hus. Så man kan sige, at egentlig så bliver teatersalen Borgerforeningens fjerde sal. Fuldstændig rigtigt. Vi har guldsalen, spejlsalen, blackbox, teatersalen. Og hvad byder fremtiden så på for Borgerforeningens Svendborg Teater? Det skal vi tale om lige om et øjeblik. Først en vidunderlig smuk sang at starte en ny uge på. Det her er John Legend. Nu er den 17 minutter over 8. Her er sangen All of Me. Her til morgen har jeg besøg i studiet af chefen for Borgerforeningens Svendborg Teater, som jo er det nye navn, og det er ikke sådan kommet helt tilfældigt. Det har I faktisk lagt en del tanker i, fordi det handler jo, som jeg sagde i starten af interviewet, om 294 års kulturancienitet, hvor man har lavet kultur i teatret, ja. Og i Borgerforeningen. Ja, altså, da vi skulle til det her, der var der mange, idéer om, hvad skal vi hedde, hvordan gør vi det her? Og så tog vi fat i Bo Bormuld, som jo er branding ekspert, og ligesom og konsulterede ham. Og han lavede en tilbundsgående rapport, om der faktisk tog fat på hele kulturen og historien bag de to huse, og ligesom kogte det her ned, altså putte alle tingene i den her traktor hernede i bunden, så kommer der en masse idéer og visioner ud, og også forskellige forslag til navne osv. osv. Og det viste sig jo, at for ligesom at holde ved mest muligt af de to huses historie og brand og genkendelighed. Det bedste svar ligger, er måske det, der ligger lige for. I stedet for at finde et eller andet smart navn, så brug Borgerforeningen Svendborg Teater. Det er noget folk med det samme. Der er noget genkendelighed i det her navn her. Så det her sammenlægning af to hus til et bliver knap så svært, når man ligesom holder ved de to navne her. Og det er jo egentlig derfor, at det endte på det navn. Og nu kan man sige, nu går arbejdet så i gang. I skal jo have det nye logo rundt. Folk skal lære navnet og kende. Alt er jo nyt. Ja, ny hjemmeside, nye mailadresser, alt er nyt. Men jeg tænker, det er vel også sådan i forhold til, altså til de interne forhold, det er vel også sådan, så I selv skal vende jer til, at det er en butik nu? Nu har vi jo arbejdet med det her siden 2019, hvor vi har haft teateret inde under vingerne. Så internt er vi egentlig 100% klar til at operere som et hus, og vi har gjort det et stykke tid, og omtaler ikke Svendborg Teater som Svendborg Teater, vi omtaler det bare som teatersalen. Ja. Og så kan man sige, med tiden, der er vel det, som allerede nu fungerer internt, det vil også komme til at fungere eksternt. Det vil sige, at alle brugere, alle der besøger vores hjemmeside, alle der kommer ned i huset osv., osv., de vil også opleve os som en enhed. Og hvis man går ind på den nye hjemmeside, som hedder 3xwbfst, Borgerforeningen Svendborg Teater, .dk, så vil man jo opleve, at huset er et hus. Det er ikke, som der tidligere var, en hjemmeside for Borgerforeningen og en for Svendborg Teater. Nu er det en enhed, så små skridt, og så vil man
opleve, at alle vil komme til at opleve det som et hus, tror jeg. Hvornår vi så får lov at komme og høre koncerter til teater og forskninger, det er jo altså million dollar question, så ja. Det får du ikke. Men det har jeg altså godt bud. Så kom med det. Jamen, det bliver efter sommerferien. Der er vi tilbage. Ja. Vi krydser fingre for det i hvert fald. Men sommeren kommer jo altså også til at byde på en masse andet kultur. Der er jo en sommer, der kommer, og der er ting på havnen, og det skal nok blive godt alligevel. Det tror jeg, og det er jeg lige garanteret for. Claus, det var en fornøjelse at have dig på besøg i studiet. Kan vi ikke se dig i lang tid? Godt, du kom. Ja, i lige måde, og I ringer bare. Tak for det. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.